Det er lort, beklager. Hej og velkommen til en helt ny kanal her på YouTube. Det er nemlig Bakboom, du er kommet ind på. Og det er Alexander og Shadys, der har fundet på, at det er det, den her kanal skal hedde. Din yndlings-Pokémon er Cubone, og du hedder Bak, så Lige præcis. at være Backbone, det er nice. Ja, altså det Du har masser af ryggrad, Og så det er- selvfølgelig skal du hedde ryggrad. Lige præcis. Ja, lige præcis. Bakboom. Så har I historien på det. Ja. I dag, der skal vi unboxe hvilken boks? Det er Phantasmal Flames. Booster Box. Booster box. Jeg har jo købt den her boks til dig. Ja, det. Ja. Den her video er sponsoreret af Alexander Husum. Yeah, shit. Vi deler dem simpelthen bare ud. Sponsoreret af mig. 12 Er packs. det ikke så? Eller hvad? Ja, det kan jeg sige. Sådan der. Jeg tror Fire Energy. Fire. Okay, jeg tror water. Og jeg er stadigvæk på græs. Hey, 1-0 til Sepp. Ja, tak. Oddish. Jeg ved ikke, der er et eller andet med Oddish, jeg synes, der er mega nice. Ja. Jeg synes jo Det er bare en nice Pokémon. Togedemaru. Det er rigtig godt, jeg har dig med, fordi det havde jeg aldrig kunne læse. Pawmi. Honda. Ja. Okay. Horned er en nice Pokémon. Gasly. Gasly og Honda. Det er Den vil du gerne have. Ja. En Punk Helmet. En Cresselia. Lombre. Hey, amigo Lombre. Mamoswine. Og så har vi... Okay. Men det er virkelig tough. Det er virkelig tough. Det er virkelig tough. Ej. Jeg troede jo også, det fordi troede jeg den også. havde den farve og sådan noget. Vi skal bruge sleeves. Vi skal bruge sleeves. Leafen. Jeg siger metal. Jeg siger... Vand. Ej! Sådan er det. Sådan er det. Ej, okay. Bronzer. Yeah. Bronzor. Mimikyu. Jeg synes, det er en fed Pokémon. Det er seriøst en fed Pokémon. Helt enig. Jeg har aldrig forstået, hvad det er. Det er jo et eller andet spøgelses... Trapinch. Altså, der må være noget under det der Jamen er kostume det ikke der. noget med, at det er jo faktisk, den er besat, og hvis det er, at hvis de ser den rigtige Pokémon, så dør de. Det er sygt, hvis det er rigtigt. Men det mener Så er jeg. det en vanvittig Pokémon. Prøv lige at skrive det ned i kommentaren, hvis der er nogen, der kender historien til Mimikyu. Trapinch. Sandile. Mega nice. Blowtorch. Wigglytuff. Eternatus. Og Sacred Charm. Oj! Oj! Se på den full art. Er det her Meowth? Det er en full art. Er det her? Ej! Det er den lyd, den der. Low-key, den der lyd. Okay. Men du er ægte heldig lige nu. Men, nej, okay. Du er ægte. Altså, den der led. Ej, Det er også en af chase-kortene, det der. Ja, det er. Okay, jeg siger leaf. Jeg siger water. Jeg siger græs. Nå. Ja. Det er jo bare sådan en, Det er jeg ved ikke hvad det bare er, sådan en men det er sådan jernhalløj. en, det er bare sådan en ting. Seal. Pomo. Og det er udviklingen til Pawmi, som du har fået 1 milliard gange nu. Seriøst, hvad siger jeg selv Jigglypuff, så har I nogensinde hørt Jigglypuff synge? Nej. På det er gengive. bare- Jigglypuff, Jigglypuff. Og så falder man i søvn, tror jeg. Det er sådan noget af den stil. Det er sådan en kærlighedscharm, tror jeg. Men den synger sådan der. Det er en giraffe. Nej, jeg siger sgu ikke giraf. Giraf! Giraf! Jeg ved, jeg tænkte også, hvorfor siger du Nej, ægte, jeg tror den synger det der. Prøv lige at åbne videre, nu finder jeg den. den. Den siger da Jigglypuff. Ja. Den siger da sit navn. Det var også det, jeg sagde! Gjorde du det? Jeg sagde sgu ikke giraf. Du er lige så godt. Du er lige så godt. Bramlegat. Det er udviklingen. Er det? Ja, det er udviklingen af den. Ja. Blowtorch. Crocodile. Reshiram. Det er lort, beklager. Jo. Jeg siger Fire Energy. Jeg siger Fire Energy. Jeg siger græs. Nej! Så står der 1-1. Right arrow. Lumber. Piplup, det er den forkerte Piplup. Hvorfor siger du det? Pawmi. Murkrow. Ceruledge. Yeah. Ceruledge hedder den. Ceruledge. Fire Breather. Bayer Brilliant. Hunkrup. Low Kicks. Okay. Sådan. Nej. Nej. Bronzer. Mega Heracross. Ja, 7 kroner. Du har low-key mange pose. Ja, indtil Ja. videre 4.
Ja, ud af hvor mange pakker? Okay, snart alle sammen. Ja. Du åbner 9 pakker. Ja. Fire Energy. Water. Græs. Ej, Jeg føler primært, det er den. Kroger Rock. Jiggy Pop. Giraf! I får det er sådan der. Gloom. Den har ikke et ord. Archelon. Dizzying Valley. Mammal Swine. Toxtricity. Nej. Wiggly Top. Det er chase-kort, det tror jeg det er. Sindssygt. Det tror jeg low-key det er. Ja, jeg tjekker. Jeg har set den på den der topliste, tror jeg. Det er metal. Altså, Okay. jeg tror Fire. Ikke? Ja, fire! Woo! Let's go, Charizard! Darumaka. Der er ikke så meget energi på den mere, det er der altså ikke. Bolton. Who let the dogs out? Den har ikke lavet den der. Var det ikke? Havde den ikke det? Nej, det er Jigglypuff. Du skal have Jigglypuff. Nej, det er Det der, det er giraffe. Mammal Swine. Elephant. Cerulean. Igen? Togedemaru. Igen? Okay, let's go. Hvad sker der for, der er puls i den her? Ja, hvad Oh my sker der? Det er stadig metal, det er dig. Fire. Jeg tror Psyche. Nej, tak. Jamper. Okay, men kan vi se det der? Kan vi se? Oj! Der er noget. Der er et eller andet. Der er Pump. Low Kicks. Dawn. Crocodile. Jeg skulle lige bladre igennem alle. Shit! Nej, den er led! Nej, den er ægte led. Må jeg lige se den? Det er jo Er den inde i en arcade eller sådan noget? Det er Psychic. Hvad siger du? Dark. Ja, tak. Loki han kigger. Piplup. Pommy. Murkrup. Lino... Jeg ved ikke, hvad man siger der. Linoon, eller... Det er Six Seconds udvikling. Okay, så er det Linoon. Battle Cage. Honda. Ja, tak. Sableye. I reverse. Suicune. Oj! Okay, Selv men så ikke, hvad så sker sker der? der? Altså, hvordan kan der være så Det er mange for- fugle? Prøv lige at mærke. Jamen, så ser vi græs igen. Psyche. Chibutter. Ej! Hvorfor? Oj! Okay, det giver held, det her. Okay, det plejer. Det kan være, at der kommer en mega Fire Energy Charizard. og Charmeleon. Okay. Milcery. Smeargle. Hvis der også kommer en Charmander, ikke? Så Togedemaru. går det fuldstændig mig. Bronzong. Sacred Charm. Okay, kom nu. Battle Cage. Okay! Det var en af chasene for mig. Jeg synes, det er mega nice, den der. Sindssygt kort jo. Fire Energy. Det siger jeg ikke til metal. Metal. Leaf. Okay. Du er on fire. Absol. Det er det første Absol-kort. Det er trykket. Swinoop, det er også det første af dem. Snubbull, det er også det første af dem. Den er iPhone. Bronzong. Dawn. Damn. Survivor. Gliscor. Blowtorch. Er du klar? Oj, der er noget. Nej, okay. Der er noget. Okay. Oh shit. Okay. Oh shit. Det er EX-kort. Det er ikke full art. Den er stadig flot. Det er fedt. Stadig fedt kort. Og Ricario. Fire. Det er Earth. Nu er det dark. Ja. Metal. Gas. Nej, så også. Det er da mega fedt. Altså, fordi... I har eddermame åbnet godt. Nu kommer til at vente den. Det var, jeg gætter på Earth. Det er jo også det. Ej, var I gode, mand. Bronzong. Mimikyu. Ja, Jeg synes man. faktisk, det er rigtig pænt kort. Man skal have historien hver gang. Ja. Det er floden. Ved du godt, hvad sådan en Mimikyu kan gøre, måske? Nej. Men det slår hjem. Grand Ball. Charmeleon. Okay. Det kunne godt tyde. Kom. Der er bøl. Ja, der er så. Ja, der er så. Det er der. Hvad Og tror, det er hvad tror vi der? Det er et EX-kort. Det har kun 2 sorte stjerner, det vil sige, det er normalt. No! Sådan!
Ved du hvad, Metal. Jeg siger Dragon Energy, som ikke Lightning. findes i det her. Bum. Zigzagoon. Zigzagoon. Miss Drivers. Det er det samme rækkefølge, som vi havde før. Så. Gliscor. Nu kommer den. Nu kommer den. Oj! Illustration Round! Der er noget. Jeg tror, at det her, det er... kan det være Piplup? Det er Wooper. Den er nice også. Den er virkelig et flot kort. På nogle sindssyge puls. Hvorfor skulle vi ikke få det næste gang? Så husk, hop ned og subscribe, og så ses vi til næste video inde på Backbone. Hey!